Er det blevet sommer? Ja. Og ved du hvad det betyder? Det betyder, at vi skal i gang i den der igen. Ja. Så nu skal vi prøve at se, om vi kan starte den. Ja. Sådan, og så er der kommet nyt olie på. Godt sort, det gamle. Kommet nyt på der. Ny tændrør. Den er blevet tjekket op. Og Adam, hvor er du henne? Og jeg tror, jeg har fundet ham. Han er derude. Vi skal lige have sat den op i omdrejninger, så den kommer op om og nærmer sig de 4.000. Og så tror jeg, vi er helt klar til prøvetrækket her på lørdag, når vi kommer ned på Nordfalster.